Jamen, dejligt at se så mange mennesker her. Og grunden til, at vi lige venter sådan 5 minutter, inden vi gik i gang, det er fordi, der er altså nogen, der er ved hjemme og skifte tøj, som var med ud at se det der store drama, der skød, det blev overragt. Og det var jeg selv, og jeg vil også sige, det var lidt en våd omgang. Vi har ikke haft de gode forbindelser helt op, det må jeg desværre erkende. Det må vi gøre bedre næste gang. Men velkommen, dejligt at se så mange mennesker. Og velkommen til unge mennesker fra Drejeriskolen og i Rød og fra Majdal Halborg. Så vi har simpelthen både de unge og de middelalderne og det, der kunne være mere end det. Nej, det sagde jeg ikke. Seniorer. Det der ord, det skal man passe meget på med. Nå, jamen, det var fantastisk, fordi det her er jo dagen. Det kan godt være, at vi havde en åbning inde i Holstebro i fredags, og jeg ved, der var sikkert også nogen herfra, der var med. Der havde vi altså været med os. Det var helt fantastisk, og vi havde håbet på, at der kom 1000 mennesker. Der kom vel, jeg tror, der var over 5000. Altså, det er min bedste bud. Der var så mange mennesker. Og arrangement med kultur i hallen og ved rådhuset og inde på biblioteket hele aften. Der var fyldt med mennesker. Men så kommer jo det, det er jo dag igen, og det var jo i dag. Altså, vi ved jo ikke, om det er rigtigt. Vi ved, at det kunne, altså hvis der om nogle år bliver fundet et andet stykke papir eller noget, det sker jo, at man finder noget. Men det er det bedste bud, vi har. Så er det lige nok til i dag, og du er i Vinderup. Og så er det jo paradoxalt, fordi som nogen sagde, der kan vi se, det er jo Vinderup, der er bort til Holstebro. Ja, det tror jeg faktisk, vi vil godt sige. Og samtidig med, så er det jo sådan, så dag til dag, så står vi, at det er jo en kommune. Bare det var det gamle Vinderup kommune, man går tilbage i 57 år, og så i dag har vi Holstebro kommune. Og vi skal blive lidt klogere på den historie, der ligger. Og derfor Morten Bramming, som jo er vores mand, der styrer alle begivenheder i dette jubilæumsår, han har inviteret et par historikere, Morten. Og det er jo for, at vi skal blive klogere på historien igen. Og når vi så er blevet det, at de meget kloge mennesker, der kommer herover siden, så har vi lige en lille passiar-dialog bagefter. Oven på det. Så Morten, ordet er dit, og velkommen til jer alle sammen. Tak skal du have. Det er rigtigt, så skal jeg også lige sige, når vi er færdige med det her, det var cirka sådan 3 kvarters tid, eller sådan noget, så er der jo kaffe og kage inde i biblioteket til alle sammen. Det er ellers gået lyst. Men jeg vil gerne invitere Sara og Stig Esbjørn herop til mig. Mange tak. Er der ude igen? Tjek. Det tror jeg. Godt. Og det er som sagt en lille, sådan en lille talk, kunne vi kalde det. En lille snak omkring historien, altså omkring Holstebro og historien. Og jeg ved, at nogle af jer elever her, jeg sidder her, I har nogle spørgsmål. Og det skal vi nok prøve at forsøge at få din samtale. Og hvis der skulle være en enkelt eller to dernede ellers, der også måske gerne vil spørge om noget, så skal I bare række hånden op, så finder vi helt sikkert plads til det. Men Stig Asbjørn, den her talk, der var jo altså som lige her før vi gik i gang, der var der en lille happening ude her, lige uden for byen. Og det her blev meget berømte skyde, som vi jo så taler om. Og kan du kort sådan sige lidt mere om det her dokument, og hvorfor det er så afgørende for den her fejring, vi nu gør her i 2024? Ja, det kan jeg godt. Jamen, dokumentet, det er et gavebrev eller et skøde fra en adelsbrue, Lucia eller Lucia, til marsken Jens Kalf, og han har været sådan en slags hærchef. Og så var han lige gået på pension. Han har fået gavebrevet, eller skødet, til gengæld for at sørge for, at der bliver holdt messer på hendes dødsdag i al evighed, og der skulle han skulle forsyne kirkerne i Hjerm og Ginding herreder med brød og vin til ugentlige sjælemesser for de døde og superkloster. Men det sjove er, at det handler selv om Holstebro, men den er blevet tinglæst i Holstebro. Det betyder, at Holstebro har været en købstad, ellers havde det været et andet sted. Og det står til allersidst i dokumentet.
Dokumentet findes ikke mere, men der er en bekræftelse af dokumentets indhold fra 1376 fra biskoppen i Ribe, og det er det dokument, som stadig findes på Rigsarkivet. Og det nævner datoen. Er det et dokument, man kan se, hvis man... Man kan finde det på nettet. Man kan finde det på Arkivet K. Jeg tror også, at museet har et billede af det i udstillingen. Men i Rigsarkivet er det gemt væk i et af deres mange magasiner. Så og det er det ældste bevis, vi har på, at Holstebro, nu siger du, Holstebro allerede på dit tidspunkt er en købstad. Altså kan man sige noget om, altså ved vi noget om, hvornår købstaden sådan reelt egentlig? Nej, altså, gættet det er omkring år 1200 plus minus 50 år, sådan cirka. Den må jo have været en købstad. Det er etableret på det her tidspunkt, men om den har været det i 50 eller 100 år, det kan man jo ikke sige ud for det. Så jeg tror, gættet det er, at altså befolkningstalsmæssigt og demografisk, så er der ikke grund til at tro, at den har været der super lang tid før det, men den har nok været det i nogle generationer. Okay. Så vi ved altså i 1200-tallet, der har vi en købstad at gøre. Og hvis vi så skal prøve at dykke lidt ned i, hvad der måske lidt var før, at den her købstad, og du sagde til mig engang, det her med, at kultur og natur hænger sammen i forhold til, hvornår en by, eller en civilisation i det hele taget, opstår. Kan du prøve at uddybe lidt, hvad du mente med det? Ja, det kan jeg sagtens. Altså fordi, som Stjernsbjørn han helt rigtigt siger, så er det her dokument det første skriftlige bevis, vi har på byen. Men vi ved jo, at der har været mennesker, ikke sandt? Og det ved vi blandt andet også, fordi at vi har fundet nogle rester fra mennesker, arkeologiske udgravninger inde i selve Holstebro i den gamle middelalderlige by, har givet os i hvert fald nogle potteskårrester, som der er tilbage fra 1100-tallet. Så vi ved, der har været mennesker før, men har det været en by, eller har det været en købstad? Det er det, vi ikke rigtig ved. Så skriftlige beviser, det er det, som vi historikere rigtig godt kan lide, fordi det giver et decideret stempel på, at det, vi siger, det er rigtigt. Men i forhold til den her by og det her sted med Holstebro, så er det, det er bevist af os, at der har boet mennesker i det her område her, i 100, hvis ikke endda 1000 år før 1274. Og det kan vi se på alle de bebyggelser, vi finder rester af langs Storåen faktisk. Vi kan ikke finde det lige under Holstebro, og det kan vi ikke, fordi at der har været rigtig mange udgravninger og omlægninger af byen og andet siden, som der simpelthen har fjernet det. Men lige op til, der kan vi se det. Og den måde, man har bosat sig på, det er jo, at man har gået og kigget på naturen. For dengang, der var man meget mere i naturens vold. Lidt ligesom vi jo faktisk har oplevet at være i dag med skuespillet, ikke sandt? Så man har valgt at lægge den gamle by på det, vi kalder lidt en plateau i forhold til Storåens forløb, det originale forløb, og også en lidt forhøjning. Fordi hvis man er inde i Holstebro, så vil jo nok også lægge mærke til, at hvis man er oppe i den øverste del af gågaden, eller oppe, hvor sygehuset jo lå før, så er man faktisk hævet et stykke over der, hvor Storåen løber. Og det er helt bevidst, det er for at undgå at få våde tæer, når Storåen går over sin bredde som en dag som i dag. Så hvorfor er det så broen, siger jeg? Hvorfor er den lige der, hvor den ligger i dag? Og ikke, jeg så at sige et andet sted, nu har vi mange broer i dag, men altså, Store Bro er jo den, som jeg forstår, den rigtige, den oprindelige bro. Men hvorfor er det præcis lige der, hvor den ligger i dag, at den bliver bygget? Kan vi sige noget om det? Ved vi, hvorfor det er? At det er det? Altså igen, så er det altså historisk ved. Som historiker ved vi det ikke, men det som arkeologer blandt andet fortæller, og som hvad skal man sige, også er det resonemanget, det er, jamen, at der har været, det har været et sted, hvor der har været mulighed for at lave et vadested. Det vil sige, at den har måske været lidt fladere og bredere der, med nogenlunde fast bund, som den ikke bare sunket i efter noget over. Og færdslen henover, det vil sige sandsynligvis på grund af befolkning, bebyggelser, har betydet, at det var et sted at bygge den på. Man vil ikke bygge en bro, det sted, hvor der ikke er nogen, der skal over. Man bygger den, fordi man selv skal bruge den. Så det har sandsynligvis været de folk, der har boet i protobyen, i det der ikke var, vi ikke ved endnu, om var en by. Og det, altså, det er rent, hvad skal man sige, geologiske forhold, som gør, at det er lige der, man har gjort det. Det er jo der, det har været muligt, det er der, det har været nemmest.
Og hvorfor er det, altså hvad er det, vi tager, hvorfor er det, de bygger en bro? Altså hvad er det, de skal på den anden side af broen? Hvad er det for nogle forbindelser, man på en eller anden måde ligesom har ledt efter? De skal frem og tilbage. Ej, det er jo egentlig fordi, hvis man ser på Holstebro i dag, så vil I kunne se lidt den fuldstændig samme årsag til, at man oprindeligt har valgt at lægge et tingsted, et rettersted og en by her. Det er jo de her forbindelsesveje, altså nord, syd, syd, nord, øst, vest og omvendt. Og nogen kalder den jo endda stjernen i dag på grund af alle de veje, som der fører til byen og ud af byen. Så det er de her forbindelser her, vi har. Og det er jo, når bønderne eller de andre bebyggelser rundt omkring Holstebro enten skulle ind og holde det, vi kalder et tingsted, altså hvor man kom ind og besluttede nogle forskellige ting, hørte kongens lov og bud, eller endda skulle dømme en forbryder. Men også for at føre handel. Altså det er bare grunden til, at vi har et købsted, det er her, man må oprette handel, men også når man skulle sydpå for at sælge sine varer. Så det er en forbindelse både til omverdenen og med omverdenen. Så er de forbindelser, altså du siger, det er handel, det har gået mest på, og vi ved, der har været nogle kvægemarkeder, eller der har været noget studiedrift. Mm. Men det går jo også endnu længere tilbage, ved vi. Altså I har lige fornyet og åbnet en udstilling nede hos jer, med et meget, meget berømt smykke, som jo også på en eller anden måde siger noget om en forbindelse, ikke bare lokalt, men rent faktisk internationalt. Ja. Kan du sige noget om, hvad er det særlige ved det her smykke, og hvorfor er det relevant i sådan set i en byjubilæumskontekst? Jamen, det helt særlige ved det her smykke, det er så utroligt sjældent. Det stammer fra omkring, har vi vurderet til, 1100-tallet. Så det vil sige et godt stykke før vores lille jubilæum. Og der er det jo så fundet ud omkring Bøvlingbjerg, som var en meget, meget kendt bebyggelse på det her tidspunkt, med rigtig meget aktivitet, også udad til. Smykket, det stammer fra det byzantinske rige, som var datidens storhedsrige. Det var her, hvor Europas største militærmagt var. Det var her, hvor Europas hovedstad var. På et tidspunkt, så har der i det daværende Konstantinopel, i dag kendt som Istanbul, der har der boet omkring 500.000 mennesker. Altså det er rigtig mange, når vi snakker år 1000. Og vi ved, at der har været rigtig mange forbindelser fra Bøvlingbjerg, fra Vestjylland og ud til verden. Det ligger jo i en tid, som vi kalder sen vikingetid, tidlig middelalder. Så der er mange, der godt kan lide at spekulere i, at det er kommet hjem med et af de der såkaldte farlige vikingetogt. Og vikingerne, de var helt sikkert ude og begå togter mod rigtig mange forskellige steder. Men når vi er oppe i den her tid her, så har de faktisk mere etableret nogle handelsforbindelser med de steder, de tidligere har plyndret. Så forestil jer at være blevet stjålet og overfaldet af nogle typer, der måske kommer igen året efter og siger, at vi kunne godt tænke os at handle med jer. Men det har de egentlig opnået, og det jeg lidt synes, at smykket er et rigtig godt symbol på, det er, at den her handel og det her blik udadtil i verden, det har været etableret længe før vi kan finde det her fine skriftlige bevis på en by. Hvor lang tid kører den udstilling? I hvert fald 2 år. Hvis Nationalmuseet er villige til at lege med os, så vil vi rigtig gerne forlænge den. Men i hvert fald i 2 år. Så her med en opfordring til alle. Hvis I ikke endnu har set smykket, så tag en tur ned på Holstebro Museum. Det er en ret fed oplevelse, skal lige så sige. Hvis de er, så, altså, så vi ved nogenlunde, altså byen er ældre end de der 750 år. Vi kan ikke helt sådan datere det. Men så, bortset fra her, altså i dag, for 750 år siden, ikke? Men hvis du så siger, at vi tager sådan for grund her, lad os sige, det er grundlæggende her for 57 år siden. Hvordan udvikler byen sig så sådan lidt sådan op igennem middelalderen? Altså, hvor stor er den her by? Hvor mange mennesker bor der her? Hvad for nogle kvarterer er det, vi snakker om? Hvor bor folk henne? Byen den har nok haft en størrelse på et sted mellem 150 personer, 100-200 højst. Så den er ikke ret stor i nogen moderne forståelse af en by. Og det ændrer sig faktisk ikke væsentligt de næste par hundrede år. Når man kommer op sidst i renæssancen, så vokser den lidt, men der er også undervejs, både i senmiddelalderen og i renæssancen, der er bybrande, der er pest, der er varierende forhold, og det er ikke
sådan en europæisk alfavej Vestjylland. Så på den måde så er det en meget, meget stille vækst, kvarterende der var i byen. Det er jo sådan set, som man kan se i dag, der er Nørregade ned med Vestergade, Kirkepladsen og Skolegade ud til siden, og så retningen ned til åen. Så det er den gadestruktur, som har været dominerende sandsynligvis fra byens grundlæggelse, og stadig genfindes i gaden. Og den har ikke rigtig forandret sig. Byen er blevet grundlagt på nordsiden, og først senere spredt sig sydpå, altså på den anden side, syd for Sønderland. I renæssancen har der været bebyggelse der, men om der har været det i middelalderen, det kan jeg ikke. Men altså, det vil sige, at kvarteren der, så er den jo så vokset øst-vest byen fra, altså den har ligget deroppe på, op ad bakken, som Sara sagde, for ikke ud, og så den deroppe fra vokset øst-vest, som er, ja. Så det er omkring gågaden, det er sådan, vi skal forstå den gamle middelalderby, og gaderne der, altså øst-vest, og ikke så meget, som du siger, på, altså sydforhånd, altså Sønderland, det er Nørreland, det er ligesom der byen. Ja, jamen det er Sønderland, det kommer først til senere, og det kan have været, jamen det har sandsynligvis været udenfor byen. Men der kan jo så også have været ræson i at lægge nogen, altså noget gårde og så videre udenfor byen, eller gårde eller tæt på byen. Og så byen har været omkranset af sine bymarker, fordi dem der boede i byen var jo også, altså byen drev jo også landbrug. Men der kan man jo godt have flyttet lidt ud. Ja, jeg ved, at I har arbejdet med nogle spørgsmål omkring det her med, hvor stor byen er, noget med indbygger og sådan noget. Har du et spørgsmål, måske ikke kunne lyst til at stille? Du får lige nogle ord. Ja. Hvem grundlagde sådan byen? Har vi noget, der står om, hvem der grundlagde byen? Nej, slet ikke. Altså det eneste vi ved, i hvert fald hvis vi skal trække den skriftligt tilbage før 1274, det er, at prins Boris, han jo udsteder et klosterbevis til Tvis Kloster. Og der er vi tilbage i 1100-tallet. Men vi har intet på selve byen. Ja. Ja. Jeg må se. Har du et spørgsmål? Hvorfor hedder Holstebro Holstebro? Godt spørgsmål. Hvorfor hedder Holstebro? Bro betyder i hvert fald bro, så er altså den første, og det, der har så været gisninger tidligere, om det var Holst som i skov, eller om det var Holst som i holdplads, eller hold som i hul. Ja, vi ved jo også, at byen tidligere har været Holstad, og det har også noget med den her høj at gøre, så den der høj, byen på højen ved broen. Det er den kedelige, rationelle forklaring, og så har man jo selvfølgelig også det meget nære og kære myten omkring Holstebros navn, og det er jo, at der var en skrækkelig lindorm, som er et oldnordisk navn for drage, som der havede byen og lå og dvælede under det her overgangt vadested, og hver gang nogen forsøgte at krydse den, så spiste lindormen passageren, og den krævede så også lige en gang imellem et offer fra byen. Og så var de så heldige, at en dag så kom der en ridder forbi. Og ridderen, han tog udfordringen op, og endte faktisk med at slå dragen ihjel. Og ridderen blev hyldet og fejret af hele byen, der var så taknemmelige, og de ville meget gerne, du ved, gøre noget gengæld for ham. Men de havde ikke mange penge, og så det de gerne ville, det var, at de ville gerne ære ham ved at opkalde byen efter ham. Og ridderen, han hed tilfældigvis Holst. Så Holstes bro blev til Holstebro. Så det vil så sige, at fordi som jeg hørte noget med en gang en sige, at der også i virkeligheden var et vadested ude i Bur. Så kan vi antage, at hvis nu, altså grunden til at Holstebro ikke ligger i Bur, det er fordi det faktisk derude har man ikke slået dragen i alligevel. ja, det kan vi godt sige i dagens anledning, hvor det skal være lidt festligt, ikke sant?
Jeg tror, det var mig. Og det er, fordi vi har nogle arkeologer, som jo graver på livet løs for at finde vores fortid. Så hver gang, at der bliver gravet et hul et eller andet sted i eller omkring Holstebro, så står de der. Og det er for at finde resterne af fortiden. Og det har de haft lidt mere succes med ude i Bur, fordi der ikke har været så meget ombygning, som der har været inde i Holstebro. Og derfor så er der kommet lidt den her diskussion inden hos os på museet om, jamen, hvorfor blev det Holstebro og ikke Bur, så der blev den store by her i det her område her. Fordi den har lidt haft, hvad skal man sige, samme mulighed for overgang. Dens kirke har, størrelsen af Burs kirke er større, end man ville antage en mindre by ville være på det her tidspunkt her. Så derfor så har man sådan kommet med nogle teorier omkring, at det kunne lige så vel have været Bur, som det kunne have været Holstebro. Men når vi kigger efter det, så kan vi se, at Holstebro har haft en meget, meget bedre forbindelse, historisk set, og en meget bedre beliggenhed. Så vi har bare lidt bedre arkeologiske fund i Bur, der gør, at vi kan sige lidt mere om den end Holstebro. Og så kan man ligesom sige, altså, så langt så godt, altså byen, den bliver større og større, og kunne have udviklet sig i en helt vild retning, hvis det ikke havde været for alle de der mange brande, der har været. Og hvis jeg læser den der bog, som I netop har udgivet nede hos jer, så er der omtalt ret meget omkring de her brande. Altså, og hvad kan vi sige noget mere om de her, altså hvad ved vi med sikkerhed om brandene, altså ved vi hvor mange brande der har været, og hvor altødelæggende har de været, hvad er det vi skal prøve at forestille os, når vi forestiller os, at byen brænder? Så. Jamen, det I skal forestille dig er, at fra perioden 1552 til 1794, der er der 11 bybrande i Holstebro. Og nogle gange så kommer bybranden med et års mellemrum, nogle gange så er der måske de 20-30 år imellem. Men det er utrolig voldsomt. Vi ved, at der i alle købstæder, i alle byer i hele Danmarks historie, der har der selvfølgelig været bybrande. Den måde, man boede på, byggematerialerne og de levende lys og de tændte ovne konstant, det udgjorde selvfølgelig en fare. Men Holstebro har været exceptionelt hårdt ramt af de her 11 bybrande. Og når vi kigger på dem, så kan vi også se, at det svarer til omkring 2/3 af byen er blevet brændt ned. Vi ved, at der i 1702 har været en bybrand, og der siger de, at der er 51 ud af byens 149 ejendomme. De er simpelthen fuldstændig brændt ned til grunden. Så rigtig mange familier er jo husvilde. De mister alle deres ejendomme. Også mulighed for måske at kunne betale skatter og kunne få mad og andet. Der var jo ikke forsikring på samme måde. Der var heller ikke en kommune, der gik ind og hjalp dig eller forsørgede dig, et jobcenter eller andet. Så det har været alt ødelæggende, og jeg tror helt sikkert, at det har været med til at holde byens udvikling tilbage, fordi man igen og igen og igen skal bygge op fra bunden af, og man har skulle anmode kongen om at få skattestop i omkring 10 år til de her opbygninger her. Så Stiers Børn, altså byen brænder igen og igen og igen, og de fleste huse forsvinder. Hvad er det, vi skal prøve at forestille os? Lad os nu antage, at det ikke har brændt så mange gange. Hvad vil der så, måske du leger med tanken, hvad er det, vi så kunne have haft? Som, jeg har læst et sted, at der var en latinskole, der var også et bispesæde og sådan noget. Hvad er det for nogle bygninger, vi så at sige kunne have haft der? Og hvor vil de ligge henne? Nu er det mange spørgsmål, hver gang jeg med. Men hvad er det så, der ikke ville have været? Vil der rådhus overhovedet have været der, hvor det var? Altså, eller vil der ligge? Forstår du? Ja, jeg forstår. Altså, og hvis vi med i præmissen ligger, at 60'erne ikke havde haft helt så helt det samme byfornyelses blik. Jamen, altså, så ville der sandsynligvis på de indre handelsgader, altså fra cirka hvor det gamle rådhus ligger, og rundt om kirken, og ned til torvet, jamen, der ville have været et par store købmandsgårde, bindingsværksgårde, nogle gavlhuse med et stort gård indeni, med stalle osv. Og så ville der have været nogle administrationsbygninger, som vi har været sådan nogle store, altså store lidt fornemme gårdbygninger, altså
Og der havde måske også været et par enkelte store fuldmodede huse sådan i sådan beboelseshuse, men altså sådan med sådan lidt ældre end dem vi kender i dag. Kirken, som jeg så blev reddet ned i 1906, den havde måske så også i den stået der med en gammel kanelgård. Så der er brænde, der har ødelagt, men der er faktisk også andre ting, der har været med til at ødelægge. Jeg ved, da I har et spørgsmål om noget med en eller anden sygdom, der måske også har været der. Kan du stille et spørgsmål? Ja. Hvordan ramte pesten Holstebro? Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål, fordi at nogle af de hårdeste pestepidemier og bølger, der har ramt Danmark, det er jo i nogle tider, hvor vi ingenting ved om Holstebro, fordi det er brændt væk. Altså det er jo virkelig det gentagende problem, når vi skal gå tilbage i vores bys historie. Det er jo, at vi ved ikke særlig meget, fordi hvis beviserne, papirerne har ligget i byen, så er de blevet brændt op til 11 gange, som I kan høre. Og det er ret sent. Det er faktisk først i 1762, at kongen han kommer med den her brandforordning, der siger, at alle vigtige dokumenter de skal ligge i en brandkasse, inde på rådhuset, så at man ved, at det er det, man skal redde ud i tilfælde af en bybrand. Og det kommer lige 10 bybrande for sent, så der er kun én tilbage, og der bliver brandkassen så reddet med ud. Så den har vi faktisk i dag på museet stående. Men vi ved, at pesten har ramt utrolig hårdt. Vi ved også, at den har været i Holstebro, ligesom i resten af landet. Og hvis vi skal se ud fra de omkringliggende byer, og hvordan det har set ud indbyggerstalmæssigt, jamen så er det en tredjedel af byens borgere, som der er bukket under for pesten. Men det er jo ikke den eneste sygdom, er det ikke korrekt? Der har jo været flere. Der er sådan noget som en spansk syge, er den ikke også hård på Holstebro? Jo, og altså, jamen altså, udover de alene 11 bybrande, så har man jo haft havende lejesoldater op igennem Jylland, ikke bare Holstebro, men Jylland i 1500-1600-tallet. Vi havde nogle konger, der meget gerne ville gå ind i nogle europæiske storkrige, som de ikke rigtig formåede at have succes med. Vi har endda helt op i 1800-tallet jo også, i forbindelse med 1864-krigen, tyske soldater. Og så har vi også jo, vi har pesten, den haver jo Danmark omkring 6 gange, og vi har koleraepidemi, og så har vi så også den spanske syge, som kommer. Og når vi går igennem de forskellige aviser og kirkebogsnotater, så kan vi også se, at den har ramt Holstebro lige så hårdt, og måske endda lidt hårdere end resten af oplandet, fordi der er kommet sygehuset til Holstebro. Så det har ikke altid været lige sjovt, man har sgu ville det for at blive boende i den her by her. Nu nævnte du så her før, Skærsbjørn, at der var, altså, en ting er, at de brændende har ødelagt byen, og sygdomme kan ødelagt byen, og så nævner du 60'erne. Der sker noget helt vildt i 60'erne, som gør, at byen også får et radikalt hus, og det er jo ikke, det er vores, så at sige, egen skyld, eller hvad skal jeg sige, det er menneskehold, eller hvad? Altså, kan du prøve at sige, hvad er det, der sker i 60'erne i Holstebro? Jamen, i 60'erne i Holstebro sker der det, som altså skete i de fleste danske byer. Man havde ikke på det tidspunkt bevaringstanker i almindelig byfornyelse. Og samtidig så var 60'erne en epoke, hvor altså, effektivitet, funktionalisme og så en form for idealisme i både arkitektur og politik, var stærkt dominerende. Så det var den her fremskridtsiver efter, at nu skulle det være godt og smart. Og især i boligbyggeri, fordi dem, der var voksne og lidt ældre på det tidspunkt, jamen de kendtes altså slum, den slags, hvor altså, det virkelig, altså uden varme og et das for fod af kældertrappen. Det var de kommet væk fra, eller ville gerne væk fra. Så i den her fornyelse, så skænede man ikke til, hvad man mistede, når man er stadig. Så det betyder, at de gamle gader, altså Skolegade og Vestergade i Holstebro, og de kvarterer, der lå der imellem på den anden side, de er væk. Og det er sådan set en stor del af de gamle bykerne. Åen, det var man allerede begyndt på i 1800-tallet, men åens slyngninger er faktisk noget af det, der har forandret sig allermest i byen. Altså, den ligger det samme sted,
i den vestlige del, og den ligger ved samme sted i den østlige del. Men inde i Holstebro, så er slyngningerne helt anderledes. Bare tænk på, at der hvor cirka hvor musikteateret ligger nu, der har været to store, en eller to store øer midt i hovedet.